Jeg vil gerne anbefale hjemmesiden eller appen genius.com, fordi at eller for at forklare hvad det er, det er sådan en lyrik hjemmeside basically, som er sådan lidt Wikipedia-agtig bruger baseret, hvor der ligesom kommer tekster op til tracks. Og så det fede er så at folk de kommenterer ligesom på. Så sådan, man har ligesom en chance, hvis man ligesom er ikke fra Atlanta for eksempel, så har man ligesom en chance for at finde ud af hvad trap betyder eller hvad kan man sige et eller andet. Altså sådan hvad der bliver refereret til basically af slang, men også bare af du ved referencer til andre tracks eller til film eller til bare sådan teorier om hvad fanden det er at et eller andet en hvad fanden peekaboo betyder for en lille Yardi for eksempel. Så laver de også bare nogle vildt seje sådan sammenklip af ting, man skal tjekke ud, og det er meget spiseligt, og det er meget super nice. Det jeg kun anbefale. Det er ligesom, det har gjort, at jeg har fået sådan en helt nyt take på primært hiphop, for eksempel. Altså det er virkelig, det er bare genialt til det.